Hej, vi hedder Jeppe og Noah, og vi vil starte vores introvideo nu. Og før det hele starter, så skal I lige gå ind på Vilas Dams YouTube-kanal og abonnere til ham, og også abonnere til Mikkel Sørensen. Og ja, vi vil så lige starte vores YouTube-kanal, og vores første video skal så være en introvideo. Ja, du har sagt, hvad vi hedder. Ja, jeg hedder Jeppe, og jeg er 13 år gammel, ældre end Noah. Ja, og jeg hedder Noah, og jeg er 13 år gammel, og jeg er yngre end Jeppe. Grunden til, at vi starter YouTube-kanalen, det bliver ikke sådan noget langt med det her. Nej. Det er fordi, at det kunne bare være sjovt. Ja, og så vil vi fortælle lidt om, hvad vi laver i vores fritidsånd, altså. Ja, om vi går til nogle sport, og hvad vi godt kan lide at lave. Vi går begge to til fodbold. Ja. Så det er godt nok. Jeg bor på en gård, og kan godt lide at køre cross, og... Ja, jeg bor sådan set bare i et normalt hus. Ja, det er bare et hus. Med en KitKat. Ja. Ja. Jeg har en hund, der hedder Kato, og en kat, der hedder Frida, og Nora har en kat, der